Når jeg ser solen, ser jeg, at hvert tidspunkt på dagen har sit skib og sit dyr, der hjælper solen gennem døgnet. Fisken er solens hjælper i den mørke underverden. Den trækker solen op fra mørket og springer fra natskibet til dagsskibet. På formiddagshimlen hjælper fuglen solen. Middagshimlen tilhører solhesten. I strakt galop vjåler den over himlen med solen efter sig. Den lander på eftermiddagsskibet og overlader solen til slangen. Slangen trækker solen ned i dybet, og vores verden indhyldes af mørket og natten. Om natten måler vi vores tid i himlens stjerner. Når de 7 stjerner står lavt over horisonten, og når månen står